kører der 2 på vejen, BT. Prøv lige at kigge her. Wow. Vi er i Nederland. De er så i træer. Prøv at se, der er en lortesti, vi kører på. Vi er dobbeltdækker. Vi fortjener bedre, ikke? Er det ikke rigtigt, BT? Vi fortjener bedre. Fortjener hvad bedre? End det her lort. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, jeg hader fur. Og vi er alene sammen med Randisaurus. Så hyggeligt! Dan, er du klar til at dø? Prøv at se de her drenge der, de er helt vildt grimme jo. Okay. Ja, det var også min tanke. Der kom hun, der var, drenge, og så kom hun til det. Hvor er Mona hen? Mona, har du set nogle grævlinge? Der er piger. Wow. Hej. Du er grimme. Ej, hvor er de nede. Vi er fra skolen nu. Jeg hader den her ø. Jeg hader dit liv. Seriøst, det er der, vi skal være. Det er det. Ja. Det er en grim skole. Ja. Nej, Ej. Jeg tror, det er Ole. Ole er så flot. Ej, jeg tror, vi kunne slippe dig. Ej, Nanne. Og slut.